Hvad så, Ole? Og dig, Preben. Hvorfor sidder du deroppe? Eller står deroppe? Hvad siger du? Du er en dum socialdemokrat. Ja, det kan sgu da godt være. Men hvorfor er du ikke til undervisning? Jeg gider ikke, mand. Det er der sgu da ikke noget, der hedder. Ole? Vi går altså glip af dig i timen. Ja, det gør jeg nemlig. Du har så meget. Du har så meget, du kan byde med. Så meget, du kan bidrage med, ikke? Flot, ikke? Dygtig Preben, ikke? Kan jeg godt høre, du har det svært. Er der noget, der går og fylder inde i dig? Jeg er lort, ikke? Så skide, Preben. Der er jo altid, vi har jo altid lort inde i, der skal ud, ikke? Men altså har du noget på hjertet, Ole? Ole, jeg kan mærke på dig, at der er noget, der trykker dig. Gå. Ej, Ole, kommer du ikke ned, så vi lige kan snakke ordentligt sammen? Eller skal du have en smøg til? Nej. Jeg ryger ikke. Jeg kan da lige se, du har røget. Nej. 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 Skal du have et eller andet? Fred. Dig. Syge svin. Jamen, det får du sgu ikke lige foreløbig, altså. Hallo, vi er altså nødt til at snakke sammen, du. Det går altså ikke, du render rundt deroppe. Der er de andre af klassen, de bliver skræmt, når du render rundt deroppe. Det går altså ikke, kammerat. Hvad skal jeg lave? Du skal komme ind og være med til undervisningen, og så kan vi kan eventuelt snakke om dit problem nu. Må jeg ikke få en iskage på? Ja, det ser vi på. Hvis det er det, der skal til, for at vi kan snakke sammen på en ordentlig måde, og du kan komme ned, ikke også? Prøv at tage stripperstangen der. Det er godt, Ole. Sådan. Godt. Ole? Var det det, der skete i weekenden? Hvad, Ole? Var det det med Berit? Var det det?